Erik Erikson var en tysk-amerikansk psykoanalytiker og udviklingspsykolog. I 1933 emigrerede han til USA, hvor han arbejdede som børneanalytiker og forsker. Eriksons akademiske karriere er ret usædvanlig, fordi han aldrig tog en akademisk grad. Han har altså ikke en decideret universitetseksamen i psykologi. Alligevel nåede han at udgive flere bøger i 50'erne og 60'erne og at blive professor i psykologi ved University of California og ved Yale og Harvard University. Erikson er Freuds efterfølger, og han videreførte sammen med andre emigrerede kolleger psykoanalysen i USA. Men Erikson var uenig med Freud på flere væsentlige punkter. Freud mente, at de biologiske instinkter, drifterne, spiller en altafgørende rolle for menneskets adfærd, mens Erikson lægger mere vægt på jegets bevidsthed og jegets sociale samspil med omgivelserne. Erikson har altså særlig fokus på jeget og kulturens indflydelse på identitetsdannelsen. Dannelsen af vores identitet er ifølge Erikson en livslang proces, der forløber gennem 8 faser eller aldre. I hver fase står mennesket over for en udviklingskrise, som kan falde positivt eller negativt ud. Krisen skal løses inden for et vist tidsrum, før den næste udviklingskrise melder sig på banen. Løses krisen fornuftigt, har mennesket et godt udgangspunkt for at løse næste krise rigtig fint. Men kriser, der ikke løses, eller som løses på en uhensigtsmæssig måde, vil udforme sig som kampe, problemer eller kriser, der bliver ved med at vende tilbage i personens liv. Faserne bygger altså oven på hinanden, og man bærer hele tiden sin historie med sig gennem hele livet. Eriksons helt centrale begreb er grundlæggende tillid, eller basic trust, og det er den byggesten, der ligger til grund for al senere identitetsudvikling. Som sagt opererer Erikson med i alt 8 faser, og til hver fase knytter Erikson et polaritetspar, det vil sige 2 modsatrettede begreber. Løses krisen positivt, bliver det tydeligt, hvilken gevinst individet opnår. Men løses den negativt, kan man se, hvilken belastning individet tager med sig, når det skal i gang med at løse udviklingskrisen i næste fase. I barnets første leveår er det hjælpeløst og totalt afhængig af sine primære omsorgspersoner, typisk far og mor, for at få tilfredsstillet behov for mad, varme og kærlighed på en stabil, kærlig og omsorgsfuld måde. Hvis mor og far, eller hvem der nu er primære omsorgspersoner, sørger for at tilfredsstille barnets fysiske og følelsesmæssige behov, vil barnet udvikle en fundamental eller grundlæggende tillid til dem og til verden. Når barnet opdager, at personer og ting også eksisterer, selvom barnet ikke kan se dem, bliver den her grundlæggende følelse af tillid utrolig vigtig, så barnet ikke opsluges af angst og forladthed. Kontinuiteten og ensartetheden i samværet med barnet fører til, at barnet som voksen vil have en følelse af at være rigtig og at være sig selv og blive i stand til at møde verden og andre mennesker med en grundlæggende følelse af tillid. Hvis barnets behov svigtes, vil det hurtigt få en følelse af mistillid til andre mennesker og til omverdenen. En følelse, som kan følge personen resten af livet. Det er altså altafgørende for de efterfølgende udviklingstrin, om barnets udgangspunkt bliver grundlæggende tillid eller mistillid. Når barnet er 1,5 år, er udviklingen af kompetencer i fuld gang. Barnet kan gå, tale lidt, lege osv., og barnet begynder så småt at udvikle selvkontrol og selvstyring, også det vi kalder autonomi. Hvis mor og far opmuntrer barnet i dets initiativer og giver barnet lov til at gå på opdagelse at begå fejl, f.eks. når barnet gerne vil spise selv eller tage tøj på, og lader barnet afprøve grænser for, hvad det er i stand til, så giver de barnet gode muligheder for at udvikle selvstændighed, selvtillid, selvkontrol og ikke mindst tillid til egne evner. Pylrede, kritiske, overbeskyttende og meget nervøse forældre, der ikke er åbne over for barnets initiativer, skaber mistillid i det lille barn til dets tro på egne evner og præger barnet med skamfuldhed over sin adfærd. Mor og far begrænser altså barnets selvstændighed, og senere vil barnet få alvorlige problemer med at tage initiativer og tro på, at det kan finde ud af ting. De sidste 6 faser i Eriksons teori vil ikke blive gennemgået her, men det er vigtigt at huske, at de 2 første faser, vi har set på, i den grad er med til at påvirke, hvordan de resterende 6 faser forløber. Created using Powtoon.